selvfølgelig skal det synes. Okay, der er en. Er de lidt... Det er op til hver mand, hvad man foretrækker. En lille, en fed eller en lang. Kan du give en intro, Kiva? Jamen, vi sidder her, og vi skal have... Vi skal lige prøve lidt habanero tasting. Det jeg har glædet mig til, det er, at jeg kan godt lide habanero, fordi den er sådan lidt frugtagtig. Der er lidt jordbærsmag. Og det er god til, når man har gæster. Ja. Så En lille snack. skal vi prøve? Skal vi smage på den? Ja. Det var lidt, så det er lidt smart. Jamen, skål. Skål. Mm. Mm. Det er meget godt. Mm. Det er god. Frugt. Rigtig god. Ja. Det smager lidt jordbær. Hvordan bagerste tone lige nu? Ej, så. Det er ikke andet også. Det er stærkere. Nej, det er altså. Jeg giver det. Det er da varmt. Det er jo kun skala 4. Hvor skal vi gå? Gold? Ej, hvad gør du? Du har ikke noget med? Har I nogle kommentarer afslutning? Den var god. Den var god. Rigtig god. Hvad skal det?